en med et forskningsprojekt, der handlede om børn med ADHD og ADHD-lignende symptomer, og hvor børnene gik til skydning i skoletiden i lokale skytteforeninger rundt omkring i Danmark. Og det vil jeg rigtig gerne fortælle lidt om her i dag. Og så tænker du måske, hmm, børn med ADHD og ADHD-lignende symptomer, altså børn, der selv kan opleve eller kan opleves af andre, at stå i vanskeligheder med uopmærksomhed hyperaktivitet og impulsivitet, er det nu også en god idé, at de skal dyrke en idrætsgren, der kræver høj grad af koncentration og kropslig ro, og så med et skydevåben som idrætsredskab. Ja, det er faktisk en god idé. Hovedresultaterne i forskningsprojektet viser nemlig, at børnene gennem deltagelse i skydeidræt i skoletiden, i lokale skytteforeninger. De får trænet deres koncentration og opmærksomhed, og de oplever en kropslig ro. Alt sammen noget, de oplever, de kan bruge i andre sammenhænge end kun under skydetræningen. Derudover viste projektet, at stort set alle børn fandt glæde ved skydeidrætten og syntes, det var sjovt. Og det betød, at samtidig med, de gik til en idrætsgren i foreningsregi så fik de trænet koncentration og kropslig ro, som er nogle af de elementer, som ellers kunne volde dem problemer i deres hverdagsliv i øvrigt. Helt tilbage fra 1990'erne, der er der kommet tilbagemeldinger fra skolelærere og forældre til børn med ADHD og ADHD-lignende symptomer, om at de kunne se, at der skete noget i en positiv retning for børnene, når de begyndte at gå til skydning i skytteforeninger rundt om i Danmark. Med afsat i disse erfaringer og tilbagemeldinger, der startede et idrætsprojekt op i 2012 i de danske skytteforeninger, som sidenhen blev idrætsorganisationen DGI. Der startede idrætsprojektet op, hvor kommuner, skoler og skytteforeninger samarbejdede om, at børn med ADHD og ADHD-lignende symptomer gik til skydning i skoletiden i lokale skytteforeninger en gang om ugen i en periode på minimum 6 måneder. Idrætsprojektet pegede fortsat i retning af, at det kunne have en gavnlig virkning for børnene at gå til skydning. Og med afsæt i dette startede pud projektet altså forskningsprojektet, op i 2016, og forskningsprojektet koblede sig på idrætsprojektet. Formålet med forskningsprojektet var at undersøge, hvilken betydning skydeidræt i skoletiden har for børn med ADHD og ADHD-lignende symptomer. Herunder, hvilken betydning det har for ADHD-kernesymptomer, det vil sige uopmærksomhed, hyperaktivitet og impulsivitet, og hvilken betydning det har for de sekundære vanskeligheder, det vil sige de emotionelle og adfærdsmæssige vanskeligheder, og hvilken betydning det havde for børnenes trivsel og livskvalitet. Og måden vi undersøgte det på, det var ved, at vi byggede forskningsprojektet op gennem to studier. Et kvantitativt studie og et kvalitativt studie. Det kvantitative studie bestod af to grupper af børn med 64 børn i hver. Alle børnene var mellem 10 og 14 år, alle børnene havde enten diagnosen ADHD eller ADHD-lignende symptomer, og de kom alle sammen fra enten specialskoler eller almindelige skoler, der havde centerklasser. I den ene gruppe, der indgik de 64 børn, hvor alle børnene gik til skydning. De gik til det, vi kaldte fokusskydning, hvor at børnene i skoletiden en gang om ugen går til skydning i lokale skytteforeninger igennem en periode på minimum 6 måneder. I den anden gruppe, som vi kaldte kontrolgruppen, der øh, måtte børnene ikke gå til skydning. Studiet gik ud på at sammenligne målinger på børnenes ADUD-kernesymptomer, sekundære vanskeligheder, trivsel og livskvalitet, og så sammenligne de to grupper, hvor vi kiggede på den gruppe, der havde gået til skydning, sammenlignet med den gruppe, der ikke havde gået til skydning. Måden vi lavede målinger på, det var gennem spørgeskemaundersøgelse, hvor lærere og pædagoger, forældre og børnene selv udfyldte nogle spørgeskemaer, hvor det målte på ADUD-kernesymptomer, sekundære vanskeligheder, trivsel og livskvalitet. Derudover deltog alle børnene i en computertest, som objektivt målte på børnenes ADUD-kernesymptomer, de målte på børnenes opmærksomhed og aktivitetsniveau over tid. Og til slut så sammenlignede vi så resultaterne i de to grupper og kiggede på, om der var en forskel øh, i forhold til, at børnene havde gået til skydning, eller om børnene ikke havde gået til skydning. Det kvalitative studie var et case studie bestående af interviews og observationer. Her fulgte jeg to grupper af børn på to forskellige skoler, som gik til skydning i hver deres lokale skytteforening. Jeg var med i undervisningen, jeg var med ude i skytteforeningerne, og jeg var med i transporten frem og tilbage, når børnene skulle ud til skydning og tilbage til skolen igen. Jeg lavede observationer, og derudover der lavede jeg interviews af fem børn, deres skole, skolelærer og pædagoger, deres forældre og så også de skytteinstruktører, som øh, deltog i studiet. Jeg havde en fenomenologisk inspireret tilgang i studiet, og analyserne tog afsæt i Møller-Pensys kropsfenomenologiske teorier. Der var en signifikant forbedring på børnenes opmærksomhed, mål på den objektive computertest, når målingerne blev sammenlignet mellem de børn, der havde gået til skydning, og så de børn, der ikke havde gået til skydning. Det vil altså sige, at resultaterne her viser, at de børn, der havde gået til skydning, fik forbedret deres opmærksomhed signifikant i forhold til den gruppe af børn, der ikke havde gået til skydning, når vi, result når vi sammenlignede resultaterne i de to grupper. Derudover der viste målingerne, at forældrene vurderede, at de børn, der havde gået til skydning, der vurderede de en signifikant forskel, når vi sammenlignede på de, på forældrenes måling, vurdering af de børn, der ikke havde gået til skydning. At forældrene vurderede, at der var sket en signifikant forbedring på børnenes ADHD-kernesymptomer, sekundære vanskeligheder, trivsel og livskvalitet, når de to grupper blev sammenlignet. Det er dog vigtigt i det her studie at påpege, at resultaterne skal tages med forbehold. Og det skal det, fordi grupperne ikke var randomiseret. Det betyder, at der var en lille forskel i forhold til de to grupper. Forstået på den måde, at den gruppe af børn, hvor børnene gik til skydning, der var flere børn, der havde diagnosen ADHD og fik ADHD-medicin, sammenlignet med den gruppe af børn, der ikke gik til skydning. Alle børnene gav udtryk for, at de oplevede en kropslig ro gennem deres deltagelse i skydeidræt. Derudover oplevede børnene, at de fik trænet deres koncentration og opmærksomhed, og børnene oplevede, at de lærte at fokusere på én ting ad gangen, når det var, at de deltog i skydetræningen over tid. Børnene oplevede, at de opnåede en læring, som de kunne bruge i andre sammenhænge end kun under skydetræningen. Og de gav udtryk for, at de kunne bruge det i hjemmet, i skolen og i fritiden. Det var for eksempel i samtaler med kammeraterne, i socialt samspil med kammeraterne eller i undervisningen i skolen eller når de skulle gøre hus huslige pligter derhjemme. Der er for eksempel en dreng, som siger. Jeg har lagt mærke til, at jeg fokuserer på ét sted, i stedet for flere steder på én gang. Før der kunne jeg næsten ikke høre, hvad de snakkede om i timen, fordi der sad jeg bare og kiggede alle andre steder. Og han fortsætter. Det er med stor sikkerhed at sige, at det er med hjælp for skydningen. Fordi man sigter, man prøver at fokusere på én ting, og så giver man sig selv et mål. Derudover er der en anden dreng, som fortæller, at han oplever, at kan bruge den kropslige ro i mange sammenhænge. Derudover viste det kvalitative studie, at nogle af forældrene oplevede forbedringer i hjemmet. Der er for eksempel en mor, som siger, Jeg kan mærke en forskel. Altså, jeg kan mærke, at han kan sidde længere tid og fokusere på noget og koncentrere sig. Det havde han sværere ved før, hvis der var noget, der ikke interesserede ham. Og der er en anden far, som giver et eksempel på, at han kan se, at hans søn bedre kan gøre ting til ende, han oplever, at, bør, at, hans søn bedre kan indgå i de huslige pligter, og han giver et eksempel på, at hans søn bedre kan være med til madlavningen og for eksempel færdiggøre kartoffelskraldning. Faren siger, at jeg tror faktisk, at han har fundet den der indre ro. Forstået på den måde, at hvis vi er gang med noget, så er det det, vi gør. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Altså, det har givet ham noget struktur, kan man sige det sådan. Når vi så kigger på lærer så kan vi se, at det også har haft en betydning for dem, at børnene har deltaget i fokusskydning. På nogle af skolerne lod skolepersonalet sig særligt inspirere af, hvad de oplevede, at der skete for børnene ude i skytteforeningen. Noget af det lærerpædagoger gjorde, det var, at de benyttede sig af, at de kunne se, at børnene var meget motiverede for at gå til skydning. Så det, at børnene synes, det var sjovt at skulle til skydning, de glædede sig stort set altid til, at de skulle i skytteforeningen til skydning, så gjorde lærerpædagoger det, at de koblede bustræning på, som ellers kunne være rigtig vanskeligt for børnene. Men fordi de skulle til skydning, og de var motiveret for det, så var de med på at køre i offentlige busser frem og tilbage. Lærerpædagoger de gjorde også det, at de brugte skydtræningens pauser, til helt øh, konkret arbejde med socialt samspil mellem børnene. Det ligger nemlig helt implicit i skydning, at man ofte sidder og holder pauser i pauselokalet, hvor børnene så spiller spil med hinanden, de spiller bordfodbold, eller de sidder og taler med hinanden. Og der, det anvendte lærer og pædagoger altså til simpelthen at træne sociale færdigheder børnene imellem. Derudover så var der nogle af lærerne, som trak de ting som de teknikker som børnene havde lært gennem skydetræning det trak de ind i undervisningen så noget som det dybe underdræt det arbejde med kropslig centrering for at kunne koncentrere sig det anvendte de også ind i skolerne der var også et sted hvor man helt konkret tog øh, skydeskiven med tilbage i skolen og så sammen med barnet så satte man et mål for dagens undervisning og når så det var slut så kiggede man på skydeskiven sammen med barnet, og så kiggede man på, hvor meget barnet havde ramt plet i forhold til at opnå sit mål, og man kunne tage en snak om, jamen hvad skal der så til, hvis det er, at du ikke fik en 10'er i dag, men du kun fik en 8'er. Så på den måde, der lod skolepersonalet sig inspirere af indsatsen her. En lærer siger eksempelvis, Skydningen har haft en stor indvirkning på vores pædagogik, og også på de ting, vi har kunnet snakke med drengene om og drage paralleller til. Og hun fortsætter. Vi har et fælles sprog, som vi kan tale ud fra. Når vi så ser på det ud fra skytteinstruktørernes perspektiv, og ser på, hvilken oplevelse skytteinstruktørerne har i forhold til, at børnene går til skydning, jamen så siger de, at de gør egentlig bare det samme, som de altid har gjort. For dem er der ingen forskel på, om et barn har ADHD eller ej skydeidræt er, som nu engang skydeidræt er, og det er ens for alle. Så i princippet gør de egentlig bare, som de altid har gjort. Men hvad er det så ved skydeidrætten, der gør den særlig velegnet? Jo, det vi kan se, det er, at der er en helt fast struktur, der er tydelighed, og der er faste vaner. Alt sammen foregår i et roligt atmosfære. Vi kan se, at der er en anerkendende tilgang, og barnet er altid tæt på en voksen rolig, tydelig instruktør, når det skal koncentrere sig. Der er umiddelbart feedback på skiven. Børnene bruger høreværn, og de står i afskærmede bokse. Når vi så kigger på litteraturen med anbefalinger til pædagogiske metoder til børn med ADHD og ADHD-lignende symptomer, så kan vi faktisk vinge af ved hvert punkt, at det indgår helt implicit i skydeidrætten, uanset om et barn har ADHD eller ej. Men derudover så kan vi også se, at der i skydeidrætten indgår kropslige og mentale teknikker, og det er sådan noget som det dybe åndedræt, det er sådan noget som at stå roligt og øh, centreret på sine ben, og det er nogle elementer, som vi kender fra meditation og mindfulness, som vi også ved kan være hensigtsmæssigt for børn med, det, med ADHD. Men yderligere så ser vi, at i skydeidrætten, der er kroppen en aktiv del af læringen. Krop og koncentration i et kondenseret nærvær med en tydelig, rolig og anerkendende instruktør, giver de bedste betingelser for at lykkes i aktiviteten, i fællesskab med andre. Så alt i alt så kan vi altså sige, at en analyse af skydeidrætten har givet os en forståelse for, hvad det er ved skydeidrætten, der gør den velegnet for børnene. Og vi kan se, at resultaterne i forskningsprojektet viser, at børnene får trænet deres koncentration og opmærksomhed. De oplever en kropslig ro. Alt sammen en kropsforankret læring, som afspejler sig i andre sammenhæng end kun underskydningen. Det har blandt andet betydning for børnenes sociale liv, for deres trivsel og livskvalitet, som er med til, og det er med til at give dem nye deltagelsesmuligheder og muligheder i livet i øvrigt. Først så har vi fået en tydeligere indsigt i, at skydeidræt er en koncentrationsidræt, hvor der arbejdes med kropslige og mentale teknikker, der bevirker, at krop og sind kommer i balance, sådan så at man kan ramme plet på skiven. Dernæst har vi lært, at skydeidræt er ens for alle, uanset om man har ADHD eller ej. Og det betyder, at rigtig mange andre kan have gavn af koncentrationstræningen og træning af kropslig ro, som der helt implicit indgår i skydeidræt. Og så har vi også lært, at der indgår kropslige og mentale teknikker, i skydetræningen, som kan anvendes i andre sammenhænge end kun under selve skydetræningen. Vi kan se, at skydeidræt er en aktivitet, hvor kropslige og mentale teknikker inddrages intenst i læringen. I et tæt samspil med et kondenseret nærvær med en tydelig, rolig og anerkendende instruktør. Det kan vi i princippet lade os inspirere af fordi det kan anvendes. Den tilgang og den ramme kan anvendes i mange andre aktiviteter og idrætter også. Så afslutningsvis så vil jeg gerne runde af med et feltnotat, der indrammer ganske godt det, som forskningsprojektets resultater og fund de viser. Jeg vil nu invitere jer med indenfor i et lille interviewklip, hvor jeg laver et interview, eller foretager et interview, med en dreng, som der har deltaget i projektet. Han hedder Alfred. Vi sidder i et lille lokal på skolen. Alfred og jeg. Alfred er 14 år. Han har diagnosen ADHD, og han fortæller, hvilken betydning det har for ham at gå til skydning i skoletiden. Han har gået til det i to år nu. Alfred sidder helt rank, lidt stift og med begge fødder solidt plantet i gulvet. Han kigger fokuseret på mig og siger, hmm, altså jeg vil nok sige, hvis jeg ikke gik til skydning, ville jeg ikke kunne sidde og føre denne samtale, vi fører lige nu. Altså på samme måde, som jeg gør lige nu. Hvad skyldes det, spørger jeg. Er jeg blevet bedre til at fokusere og koncentrere mig, svarer han. Alfred forklarer videre. Jeg lytter og spørger ind til, hvordan han kan vide, at det skyldes skydeidrætten og ikke alt muligt andet. Pludselig, midt i en sætning, bliver han urolig øjnene flakker, kroppen flagrer. Han griner fjollet og kigger på noget bag mig. Han rejser sig pludselig op. Stolen vipper bagud. Han vinker og råber, råber højt. Hey! efter han sætter sig tilbage i stolen. Helt rolig i kroppen. Kigger direkte på mig. Og siger alvorligt. Det var bare et eksempel. Et eksempel, spørger jeg lidt og forundret. Samtidig med at jeg registrerer, at en klassekammerat går uden for vinduet og vinker og laver, gr laver grimasser til Alfred. Ja, svarer han. svarer han. At det ville jeg have gjort. Altså normalt. Altså hvis det var, jeg ikke havde gået til skydning.